Velkommen til min fest. Vi laver ølkonkurrencer, hvor I gælder med at drikke flest. Jeg har drukket 50, så det får dig. Okay, jo, der. Hvad så, homie? Ja, whatever. Kom indenfor. Her er de fester, vi ligesom. Ja, vi fester, så det bare sammen her. Hold kæft, Jert. Nej, vi fester. Hold kæft, Jert. Jeg giver dig ind på skallen. Det gør du ikke. For helvede, mand. Væk med sig. Ud med sig. Og bliv ude. Ej, jeg skal gøre navn. Okay, kom så. Fester. Okay, nu er det tid til at drikke øl. Kan jeg få jer? Din tur, kampfræs. Hov, nu ser jeg nikket. Whatever. Ingen øl. Nej! Lad os smage, om det smager noget. Kampfræs! Hvad? Kom herud. Okay. Er du tørstig? Ja. Tag så. Er du klar i det, min øl, mand? Din lille svin. Støv. Sorte. Gade. Er du død nu? Nej. Hvad vi tør på, du fyrer det, mand? Det er godt. Sø! Fandme. Svin! Og Det var ikke det! Det skal ikke være sådan noget. Fandme nede, mand. Nå, dø! Hvad gjorde du på, hva'? Hva? Din lille... Læg med sig. Jamen, hvad laver du? Jeg er ligesom jeg laver det, ikke? Hvad helvede sker? Fly væk! Jeg tager til dig. Hvor slår du bare? Tag den, møgsvin. Det er så. Fly, Gert!